God aften og velkommen til Tour de Fyn-nyhederne. Vi dækker de vigtigste og mest big dog-hændelser fra parkourens vanvittige verden lige her på Fyn. Jeg er Slæden, og her er dagens kaos. Vi starter med breaking news. Tour de Fyn vender tilbage i 2025. I kan lige så godt sætte krydset i kalenderen og bede til Mekka, at I kan nå at være med. Dertil vil vi også rulle op på nyheder fra dette års tur. En deltager i Kerteminde har lige forsøgt at lave et kæmpe spring og landet direkte i en busk. Er han okay? Måske. Ser det sjovt ud? Absolut. I andre tragiske nyheder har en bruder i Svendborg forsøgt at risse en gis, men måtte baile på grund af manglende game. Nej, bror. I bedre nyheder kan vi fortælle, at slæden endelig er blevet parkeret, efter at turens deltagere måtte kombinere deres kræfter. Vi kan i dag også fortælle om, at Moto Moto er blevet set i Odense Havnebassin. Vi har ikke kunnet opspore klippets producent eller Moto Moto, men øjenvidner beskriver ham som the CEO of Riz. Og hvis I ikke har forstået noget af det, jeg lige har sagt, så mener I det ikke. Inden vi går videre til vejret, så er der en kort besked fra vores sponsorer. Vil du please sponsorere os? Nej. Okay. Og nu til vejret. Vi forventer kraftige regnbyger af blod, sved og tårer, når deltagerne rammer jorden på flere af Fyns bedste spots i 2025. Husk en hjem, eller måske bare en bus til at lande i. Svendborg kan valge 100% tværvejr, da der bliver spået om både solskin og harassment på åben gade. Hvis vi rykker over imod Kerteminde, er der mindst 50% chance for ass blasters. Hvis vi kigger mod Nyborg, er der 100% chance for at flække anklen på allerførste dag. Der er jo chance for vådt vejr, specielt omkring lærerstabens festlokaler, der vi har melding om, at Jean-Claude Van Dresse er på vej mod området. Derudover har vi meldinger om chancer for flyvende børn ude på de fynske landveje, der mængden af vejbom har sendt Trond flyvende til nye højder flere gange. Og i Odense er der faldende chance for at falde igennem tag, men jeg vil råde jer til at undgå skur, medmindre I er cheeky. Vi går nu videre til en lokal ekspert på slæden. Hej, og velkommen til gaden. Tak til jer i studiet. Jeg sidder her med en lokal fra Fyn, som hedder Dresse. Og Dresse, han har simpelthen set Tour de Fyn. Og kan du ikke sige, hvorfor skulle man tage med til Tour de Fyn 4? Det er fordi, at man rejser rundt på Fyn og laver seje ting. Og der er normalt ikke så mange events på Fyn, fordi det er en resteplads. Okay. Yes. Dresse, nu har jeg ligesom et personligt spørgsmål til dig. Det håber jeg er i orden. Passer det, at din kost består af koffein og ADHD-medicin? Normalt så spiser jeg en pille eller to om morgenen og skyller den ned med en bob. Så ja. Så skal jeg bare lige høre, hvad er dit yndlingsstop på Tour de Fyn-ruten? Hvilken by? Jeg kan godt lige ringe. Det er ikke så ringe. Det er fedt. Hvilken fynsk by har så den bedste svingerklub? Det er ikke så ringe. I ringe. Ja. Tak til Dresse, lokale fynbur. Og tilbage til jer i studiet. Tak for i aften. Også i sportsverdenen går det ned. Er det ikke sandt, Jumpman? Ikke særligt. I dag på TDF Stocks og Sportsnyheder har Odense Memes ramt rekordhøje sandsynligheder for at poste bangers. De nyeste tal spår om 100% chance for at Ajo skal filme alt til hele Tour de Fyn. Astrologieksperterne siger, at de kan se på stjernerne, at der er 100% sikkerhed, at slæden kan køre 60% af tiden. Der er nu 20-1 odds på, at Dag er ude at rejse under TDF. Hvor må han tage hen? Dertil er chancen for, at Aarhus forsvinder midt i jammet steget med 400%, hvorimod chancerne for, at de kommer til at smadre deres bil, er nu nede med 20% fra sidste år. Bettingbåsene for, hvad der får scoret førertøjen, er nu åbne. Oddsene hælder imod, at store hop over noget vand kan score en nem førertrøje, hvor chancerne for at lave en veludført line med flow og indviklet transitions er helt ned 0. Det er der ingen, der gider at se.
I sportshjørnet kan vi også bringe nyhederne om, at André og Kaiser igen har tænkt sig at udføre den legendariske pre-to-arm-manøvre i TDF 4. Det var alt i dag for Tour de Fyn-nyhederne. Den eneste nyhedsudsendelse, hvor det ikke handler om at være korrekt, men det bare handler om at mose. Husk at tune ind igen, når vi dækker flere Ohio AFL-videoer, og måske en dag en succes eller to. Indtil da, bare bænk, ikke tænk, og max ud næste år til Tour de Fyn 4.